Velkommen tilbage til endnu en video. I dag der skal vi unboxe den her Nike Zoom X Invincible 3, som nærmest lige er blevet lanceret fra Nike. Den er så altså lanceret den 2. februar, så det er ikke særlig lang tid siden den kom på gaden. Og det er også derfor, vi skal kigge på den som den første sko. Den her video er som sagt sponsoreret af top for running Så hvis I kunne tænke jer sportstøj, og løbsko, jamen, øh, så vil jeg anbefale at købe det ind på Top for Running. Og hvis I bruger min rabatkode, som er nede i bunden af beskrivelsen her, jamen, så får I også lidt ekstra procenter. Så øh, den her video er altså sponsoreret af dem. Lad os kigge på skoen. Den gemmer sig herinde. Det er også meget fine æsker faktisk. Der er ikke så meget farve. Måske, ah, måske en anelse kedelig sådan set. Her ligger de simpelthen Nike Invincible 3. Jeg lige op af æsken her. Bum! Her er de. I en flot, lækker farve. Måske nok egentlig øh, min yndlingsfarve. Jeg kan i hvert fald godt lide blå, og så øh, hvilke afarter, der måtte findes af dem. Det første, jeg sådan lige lægger mærke til, det er, at øh, det der. Det, det, det ser lidt sjovt ud. Hvorfor er der sådan et stort markat Der. Det er også lige meget. Vi skal øh, snakke lidt om skoen her. Jeg har øh, et øh, hvad Word-dokument stående herovre, så jeg husker at få sagt det hele. Så lad os øh, starte ud med de kolde fakta. Skoen her, jeg sidder her med, den er en størrelse 44, den vejer 310 gram. Droppet på de her sko, de er 9 mm, altså forskellen på øh, hælen til forfoden er altså 9 mm. Derudover så øh, har den kun øh, en midsole, altså det eneste den består af, det er øh, Zoom X skum, som jo er øh, Nikes mest responsive skum. Det er jo også det vi ser i Vaporflies og Alphaflies, altså deres race sko. Det vil altså sige, at Invincible, lidt ligesom Pegasus, har altså fået lov til at arve noget af det her, nu kalder jeg det Elite skum, så det er... Øh, det er super nice, fordi jeg brokker mig slet ikke over, at det er kommet ned i, øh, i sådan et sko som, som den her. En den øh, bygger lidt på en høj støtte, og øh, det kan man også godt mærke og se øh, hernede bag til. Der løber sådan en, jeg har lyst til at sige gennemsigtig. Det er den ikke helt, men sådan en hård, hård hår plastikring, som er en hel kap. Og øh, det skulle siges, at den skulle være med til at skabe stabilitet nede omkring anklen øh, og faktisk også minimere pronation. Øh, igen, pronation er øh, en lille smule af fint. Det er jo kroppens naturlige måde at støde absorbere på, men øh, man skal jo helst ikke have alt for meget. Og jo længere tid man løber, eller jo hårdere man løber, jo mere bryder kroppen sammen. Og det vil sige, det kan godt være, at man ikke pronorerer så meget i starten, men i slutningen af ens løbetur, der kan man se, der er det faktisk rimelig voldsomt. Så det, det er altså en ny feature, den er blevet lidt mindre i forhold til 2'eren, til og derudover så er den også blevet, blevet bedre placeret sidste. Så det, det må vi jo tage Nike's ord på. Derudover så kan jeg mærke, at ned i hælen, jamen, der er også noget stabilitet omkring anklen, super super fint. Derudover en anden feature, som jeg faktisk godt kan lide, det er, indeni, der plejer vi at have her rundt om, øh, om lige ved akillescenen, der sidder sådan nogle puder og trykker lidt ind på, netop sådan, så de griber fat om foden ned omkring anklen, akillescenen dernede i det område og holder fast. Nogle gange, øh, så vi ser på, øh, på Vaporflyen, der er det bare sådan nogle to små puder og på Zoomflyen også. Og de kan faktisk godt gøre lidt ondt øh, og irritere lidt, hvor her der har vi sådan et gradient hvor den starter og kører, den kører faktisk fint, fint op. Det er ikke bare sådan to hårde puder, der sidder dernede over hovedet. Nu fik jeg sagt, at der var Sumex i. Det betyder jo, at den er super responsiv, men den er også super stødeabsorberende. Der er en stakhøjde her på 37 mm, og skal vi sammenligne den her med min yndlingssko, altså Nike Tempo Next%, så har den altså en på 44. 46, undskyld. og det er jo en, en, en væsentlig forskel. Så, men, men, det begynder at komme derop af, kan man også se. Altså 37 er, er forholdsvis meget. Hvis man går bare lidt tid tilbage, så, kan vi jo, så er vi jo helt nede i sådan noget 28. Altså, så det er, jo, det er jo helt vildt, at, at vi er kommet så langt. Så det her det er altså en, en, en relativ lækker sko, når det kommer til, til skumfronten faktisk. Nedunder, der har vi et øh, semi-mønstret pattern, og øh, der er ikke specielt store knopper på overhovedet. Hvilket jo betyder, at den her sko det er en landevejs sko. Det er lidt ligesom øh, Pegasus modellerne. Det er jo, ja, nu har jeg lyst til at sige standard, det, det er meget meget stille og roligt pattern, der er nede i, i bunden her. Derudover så kan vi kigge lidt på overdelen, det er jo øh, flyknit. Og, øh, for jer, der kender bare en lille smule, så ved jeg, at Flynet, det, det er jeg jo kæmpe fan af. Altså, jeg synes, det er simpelthen noget af det bedste, fordi det giver sig en lille smule. Hvorimod fx det der Vaporweave, som er på Vaporflies, det føles som en plastikpose. Jeg synes slet ikke, det giver sig. Og får man bare spændt skoen en lille smule for meget, jamen, så kan du tydeligt mærke, det her dødfodssyndrom, altså hvor foden bare den, den, begynder at sove, for nu sidder snørbåndene for stramt. Det synes jeg ikke, man kan få på samme måde, når det er flyknit. Øhm, og øh, de sko, jeg havde, øhm, Epic React, Nike, Epic React, som jeg jo har øh, 6-7 af, eller hvor meget det efterhånden kan, kan, blive til, der er det jo også øh, flyknit, der er, der er ovenpå der. Så det betyder også, at øh, den er jo super åndbar, netop fordi det er sådan noget flettet, øh, nittet øh, stof, der er ovenpå, hvilket jo er, er super nice. Altså jeg synes egentlig, billedkvaliteten på den, den er, den er super, super nice. Og man kan også se her, hvis man, øh, hvis man bøjer sine sko sammen, kan man jo altid tjekke. Altså der er ingen karbonplade i. Men prøv at se her. Prøv at høre, hvor meget kraft der er i, når man gør det der. Det er simpelthen en. Undskyld mig den skød den lige den forkerte vej. Men det er simpelthen alt det kraft, der bliver absorberet eller lagret i skoen, det kan bare eksplodere ud. Så øh, meget, meget eksplosiv sko, øh, hvilket jo betyder også, at øh, det er en sko med blandede formål. Man kan sige, at den her sko er nok bygget til lange træningsture, i forhold til at den, øh, den vejer relativt meget. Den vejer 310 gram, som sagt. Og øh, så alt det her med støtte nede omkring hælen og øh, plastikkarpen her, hælekarben. Altså der er virkelig lagt vægt på støtte og stødeabsorbering i de her sko, hvilket betyder, at man den er rigtig god til, til lange ture. Dermed ikke sagt, at du, kan, du ikke kan løbe hurtigt i dem, netop fordi det jo er sumek-skummet. Så det er jo også en hurtig sko, vi har med at gøre. Øh, personligt vil, øh, vil jeg løbe øh, mine lange ture i den her sko, hvis... Øh, hvis, det var, hvis du spurgte mig. Super, super. Lækker sko. Og øh, pasformen, bare lige for, for, god ordens skyld, stikker vi lige fusen ned i. Whoops. Og tager vi den her op, fordi det vigtige er jo, at man får bundet den rigtige. Det er jo næsten hele humlen ved det hele. Og der starter man altså helt fra ikke noget med kun bare lige at hive op i de, de to første. En, øh, en lækker detalje, som de fleste sko har, det er, at der er et ekstra hul, her. Og øh, det er simpelthen lavet til, hvis man vil have endnu mere stabilitet, så kan man øh, sætte det ned der, fordi så sidder den og griber meget bedre fat om, øh, om anken. En god, stram knude. Og så skal man lige rejse sig op. Hold da ferie. Hold da ferie. Er du er mig, mig? Er du helt sweet? Det er jo første gang, jeg har skoen på. <laughs> er du sindssyg? Du kan godt mærke at der er skum i de her banditter. Det havde jeg ikke lige regnet med. Nej, hvor er det vildt. Det er, du kan tydeligt mærke også, hvis du, hvis du jogger ned. Du kan tydeligt mærke, hvordan den bare springer igen. Det her det var faktisk næsten lidt ligesom den oplevelse, jeg havde første gang, jeg prøvede min Vaporflies. Fordi det var også, de var så godt nok noget smallere. De her er jo relativt brede igen for, hvad hedder det, stabilitet. Så det her, det er, det er jo som sagt en sko til, til de lidt længere ture. Men den her, den er, den er også hurtig. Det, det kan jeg godt fortælle jer. Det er, det er sgu nice. Øhm, den vil jeg sige, godt kan løbe rigtig, rigtig mange kilometer. Der er jo i hvert fald, øh, der er i hvert fald nok tusind i de her baller. Det var altså de, de første sko, Nike Invincible 3, fra, øh, fra Top for Running, øh, fra Nike selvfølgelig, men øh, de her de er fra Top for Running. Så øh, kunne I lide den her video, må jeg meget gerne øh, give den en like. Skriv også gerne en kommentar, om du har de her sko, og hvis du har, hvad du synes om dem. Og hvis I kunne tænke jer at få de her sko, jamen, så findes de jo som sagt inde på Top for Running. Link ned i beskrivelsen, og husk at bruge øh, Jonas Runner rabatkoden, så får I lidt, lidt ekstra rabat. Det var altså banditterne.